Velkommen i Klub 1000, Sejr Fitness. Det er byens nye fitnessklub i de historiske lokaler i badeanstalten Spanien. Lige nu kan du få en gratis prøvetime. Det er for hele kroppen, så vi får fat i hver eneste muskel, ben og maller, mave og ryg, skulder, bryst, triceps, biceps. Hele kroppen. Oplev styrke- eller holdtræning på højeste niveau. Og i loungen venter varm kaffe, god musik og frisk læsestof. Køb dit medlemskab i januar og få den lækre Sejr Fitness træningstaske fra Kraft.